Og så banker naboen endnu en gang på døren. Og så brasser han simpelthen ind igennem døren. Så over skulderen. Hos Kriminalforsorgen, der står for personundersøgelser i Danmark, sker det ofte, at sigtede ikke dukker op eller ikke svarer på henvendelser. Jamen, vi oplever jo dels, at vi slet ikke kan opnå kontakt med de...